Det er minigame K005 her. I dag skal vi lave en video med Jannik, Jack og Oliver. Vi skal lave fangelej nede på lufthavnen, så jeg kommer lidt tilbage, når jeg er dernede. Så er vi klar, drenge. Kom så, drenge. Kom så, drenge. Nej. Okay, min lillebror skal lige på toilet, så vi har en chance for at flygte. Ja. Ja. Vi kan bare flygte imens, drenge, fordi Oliver er på toilet. Og vi må ikke gå ind i nogle glitches, siger han. Og vi behøver altså ikke at gemme os de samme steder. Bare så I ved det. Seriøst, Jack. Hvis du kører derind, så bliver du trapped. Jeg skal også lige på toilet. Jeg kommer lige tilbage, når jeg har været. Så er jeg tilbage, folkens. Nu har vi startet fangelejen, og det er faktisk en ret dramatisk fangelej, det her. Oliver har været tæt på mange gange. Og vi startede op på huset der, og så kørte vi ned med fuld speed, da han kom. I skal slet ikke køre på Oliver, fordi nogle gange er han bare spasser, og alle kan... Ja. Jeg tror, du banner og svogler. Nej, jeg banner og svogler ikke. Jeg siger bare det rigtige svar, at du ikke kan... Altså, undskyld, jeg siger, men det er altid... Hallo, drenge, hvad står jeg bare? Ikke med diskussioner. Nej, jeg siger... vi ikke diskuterer ikke. Jeg siger bare sådan... Altså, hvis Oliver han ikke er enig om vores regler, så gider han ikke at være med. Men når vi han siger nogle regler, og vi siger nej, så synes han det hele tiden, at vi kan aldrig lide hans regler og alt muligt shit. Vi kan ikke mig, der har. Det er jeg lige taget ham. Ja. Ja. Og det er den, der er fangeren, der bestemmer, om han er fanget. Hvis fangeren kan se det, ikke også, så er det ham, der siger det. Men fangeren skal være ærlig, hvis han ser en. Hallo, Janni. Hallo, Victor. Du kan jo lave sådan en video med GTA til Fabio. Hvor vi laver nogle videoer med til Fabio. Ja. Jeg har optaget i 3 minutter indtil videre. Du kan hele tiden være men vi kan ikke bare have det, Jack. Det ved jeg altså. Det er noget, du får det godt med, hvordan skal vi komme til? I'm coming for you, Janni. I'm coming. Hej, Victor. Jack. Og var det dig, der er oppe ved mig? Victor, kom lige her og kør ind i mig! Victor! Ja! Hallo, jeg synes, vi skulle have nogle forskellige farver, fordi så kan vi bedre kende hinanden. Jeg holder min farve. Men vi kigger på det. Også min. Jeg har den der hvide og røde en. Jeg har den her. Jeg ved i hvert fald, hvilken en jeg har. Kom nu, Jack.
har den sejeste ever. Jeg synes, den her farve er så smuk og sej. Hallo dreng, min mor siger, at vi skal dæmpe os lidt. Oliver, Jack, jeg blev mega bange, fordi jeg troede, det var der er Jannik. Okay, my god. Man kan ikke hjælpe Oliver. Så det er helt fast. Men du kan ikke tage mig. Okay, jeg er Helle. Jeg skal lige hjælpe. Okay, Helle. Vi skal lige hjælpe Oliver. Okay, jeg prøver at hjælpe ham herfra, okay? Der er en rampe. Godt, sådan der. Okay, kom så, drenge. Nu skriver vi. Nu skrider jeg stok. Oh my god. Okay, vi skal hjælpe Jannik. Jeg er politiet efter mig. Takket være Oliver døde jeg. Jeg skal nok hjælpe dig, Jannik. Jeg skal nok hente dig. Ja, min bil er blevet taget. Så skal vi nok... Mig og Jannik, vi kører lige ned på politistationen, okay? Så kan du også lige ændre din farve, Jannik. Så kan I også lige køre ned og ændre farven, og så kommer han tilbage, når vi har gjort det. Hej til mange, så er jeg tilbage. Jannik kan ikke med mig, fordi han skulle desværre i seng nu. Så det bliver kun mig, Jack og Oliver. Og måske snart mig og Oliver, fordi Jack han skal også snart i seng, så... Ja, men jeg har lavet en aftale med min far om, at det først skal være efter den her video. Okay. Så siger vi bare, at jeg er stadig i gang med den, fordi jeg kan optage i 15 timer ever. Og så siger han bare, ok, og så bliver du bare pillet ned. Den er cool. Oliver han har Batman farve, jeg har sådan en rød en her, og Jannik han har Superman. Sådan rød og ultra blue og... Jeg har... Og rød, og han har bare den der sorte. Oliver, du havde... Victor! Hallo Victor! Hvor meget Victor! Hvor meget det godt, så kan du godt huske ham der, som der er en ørn, ikke også? Ham kan du jo være, fordi han er jo over video. Nå ja. Så er jeg også en superhero. Jeg er The Flash. Jeg var The Flash. Hvad? Jeg er bare The Flash. Drenge, vi skal lige prøve at komme løb. Vi skal lige prøve at komme løb for os. Prøv lige komme. Jeg tror, min situation... Det er jo det. Jamen Oliver, hvor fanden, det er jo stadig dig, der skal være fangeren. Ja, det var godt, men man skal lige prøve at komme løb. Jeg tror fucking min bil er hurtigere. Ja, Oliver, prøv lige at sætte en... Prøv lige at kaste en stikkebombe. Okay, når den her stikkebombe springer, og så kører vi, ikke også? Jeg kaster lige en bombe også. Så. Eller jeg var ikke klar, guys. Jamen, stadig vi ser det. What the fuck? Heller I sagde ikke om, hvor langt det skulle være. Nej, det skal bare være helt op til den anden ende. Oliver, det er altså her. Okay, så starter vi lige på nye så. Nej, vi kan gå hernede. Jamen, jeg holder her. Eller Victor, så langt op skal vi køre. Okay. Okay, jeg kaster bomben nu. Skål dig ned nu. Det er også fordi, du har det der ikke i egne. Engine. ja. Anden plads. Og tilbage igen. Nej, vi skal prøve at lave nogle stunt nu.
Okay, jeg skal lige prøve at lave en baglæns salto. Hey! Jeg var med til mig og Jack. Vi skal prøve at lave nogle stunt, mens du fanger, Oliver. Oliver. Hvem har? Hvem har? Hallo! Lad nu være! Det tæller ikke, fordi du sagde Oliveren her. Nej! Du sagde for nogen... Jack, kom her! Det er Ommer! Jack, bliv nu! Vi står her! Victor, kom her til mig! Nej, fordi jeg har været forkert, så... Nu! Kom her til mig! Hold lige op, Jack! Victor, Jack, stå lige bag os! Og så Jack, og så kør tilbage! Og så bare tag til træet, og så skal du køre efter os. 1, 2, 3. Ja. Jack, du var sådan 1, 2, 3! Jeg tænkte, at lære til langsomt. Du var helt sådan ikke. 1, 2, 3. Hallo, vi starter altså forfra. Du skal være bag os igen, Jack. Tæl til 3. Men optager du egentlig stadig? Yep. Nu er vi så. 1, 2, 3. Nå, men jeg tror, jeg slutter videoen af her. Håber, I nåede videoen. Så ses vi bare i næste episode. Hej.